Hej og velkommen til. I dag skal vi spille noget Doombots, og jeg har en flok drenge med her. Vi har en Upcake. Jo. Vi har Dos. Ja. Og vi har Syndra her med verdens bedste navn i verden. Han hedder faktisk Lasse, ham der spiller Syndra her. Hej. Dejligt. Hej. Og så har vi Dream Oladen med. Ja. Og vi spiller det her game, det er så på den nemmeste Doombot level. Og så er planen jo så, at vi skal arbejde os op af, hvis vi kan vinde. Fuck dig, nej, nej! Jeg tipper ned af flasher, jeg giver ikke en fuck. Nej, jeg er med Dream, din fuck! Og satan da, Kasper! Jo! Okay, oh, fuck! Det er Rick, Kasper! Nej, jeg skal også lige dø! Ja, det skal. Nej, oh my... What the fuck? Har han sådan en... Han har en MF-passiv ting på hans ku? Gods, de kan have det hele. Det vil sgu da sige, så stakker han sin ku sygt hurtigt, ikke? Jo, Viker han får sygt hurtigt AP. Oh, og han syrker sin ku for vildt. Fuck, hvor er det klamt. Jamen, han skal jo gå væk, ham der. Han er jo fucking ulækker. Okay, jeg er død. RIP! One step closer to greater understanding. Oh shit. Oh, you gonna get fucked up, Dos. Oh, damn, du har lidt god damage. Holy crap. The Dos. The real Dos. Too damn strong. Oh my fuck. God damn it. Så kommer der bare lige der fucking Israel, altså det ser så sygt ud. Nej. Okay, hold kæft, den er stor, den bjørn der. Den er fucking stor, den bjørn. Hold nu kæft, mand. Nej, please. Rip. Oh my god. Fucking Israel. Bøsje old man. The place were almost real though. Damn. Jeg tager ikke. Oh, det er fint. What up, bitch? Oh man. Får jeg bare kæmpe bjørn lige i skærmen. Hvad fanden? Luder bjørn. Dustin, fuck. Har du teleport? Nej, Dos, please. Please, Dos. Please. Oh nej. Du vil tage Asriel. Det tror jeg, han er med. Holy shit. Nej. Fuck. Bare tage. Hey, der fik jeg også hendes blå buff. Nice. Wow. Så, kom og tæller os. Nope. Kom, hun har rigget dig. Nope. Og hun flasher, så står hun under. Nej. jeg forstår ikke, hvordan de kan finde flash. Altså, noget er ikke engang at fucking Sonya. Hvad skrev du seriøst skrald til botten? Tak for det, guys. Drive the bag, there you go, bitch.